Når vi mennesker får spørgsmålet, hvem er danskerne, lukker vi os selv inde og kaster et blik på specielle ting, vi mener er særligt danske. Det kan indebære ting som traditioner, sprog, kultur, religion osv. Vi er et land, der kan betragtes som et billede, der er malet med tusindvis af farver og som symboliserer både lykke og uheld. Først og fremmest bliver vi set som det lykkeligste folk, fordi vi har et fantastisk fællesskab og står sammen om næsten alt, men også fordi vi bliver forkælet i hoved og røv. Udover det er vi også et land, nogle folk ser anderledes på, og på den måde mener vi er mærkelige. Det omhandler blandt andet vores dårlige manerer, racisme eller noget så enkelt som når en mor stiller en barnevogn uden for en café eller et supermarked. Men for os danskere er danskerne bundet sammen som et forestillet fællesskab, også selvom vi måske ikke kender hinanden lige godt. Vi har i vores gruppe diskuteret meget frem og tilbage omkring, hvem vi synes danskerne er. Vi er blandt andet kommet ind på, at man som dansker har respekt for landet, de fælles værdier, og at man overholder alle former for normer og love, der hører ind under grundloven. Når det så er sagt, er vi ikke kun positivt bygget. Vi er både ironiske, høje i hatten, bedrevidende og grådige, som mange fremmede måske kan blive en smule irriteret over. Hvis vi skal se lidt kritisk på det, mener vi selv, at danskere hører en smule ind under mig-generationen. Vi tænker meget på os selv. Vikingerne var meget grådige og blev aldrig tilfredsstillet. Vi føler os på en måde uovervindelige, fordi vi har ytringsfrihed og demokrati. Vi har nogle særlige værdier i forhold til andre lande, der gør, at vi opfatter os selv som vigtige. Danskerne er, som de er, fordi vi som danskere har været igennem meget. Muhammedkrisen, hvor Danmark blev truet af Mellemøsten, og siden det har vi som danskere været bange for muslimer og ikke-vestlige indvandrere. Men samtidig er vi blevet kåret til at være verdens gladeste befolkning. Det er nok fordi, at vi har et multikulturelt samfund, som tager hånd om hinanden og hjælper hinanden med. Danskere har deres eget samfund, og det skal de fortsat blive ved med at have. Men vi burde lade være med at se så meget ned på folk og respektere alle. Lige meget indkomst eller stilling. Vi skal have mindre fordomme for indvandrere, men stadigvæk bevare Danmarks normer, regler og værdier. Vi er en nationalistisk stat. Vi prøver ikke at kæmpe om territoriet. Vi bor her alle sammen, og vi deles. For eksempel ligesom Israel og Palæstina. Vi vil gøre alt for vores fædreland og elsker det meste ved Danmark. Vi får en følelse af stolthed, når vi ser det danske flag og hører nationalsangen. Vi er nationalister, fordi vi snakker det samme sprog, vi kommer fra den samme fædrelandsbaggrund. Vi har fælles rettigheder. Vi stemmer om de forskellige ting. Vi er et demokrati. Ja. Alt i alt er der mange forskellige meninger om, hvad en dansker er. Om det er, når vi har statsborgerskab, eller om alle vores forfædre skal stamme fra Danmark. Det er der ikke noget korrekt svar på. Vi synes, at det vigtigste er, at man føler sig dansk. At man føler sig tryg i Danmark, og at man føler, at man hører til. Lige meget hvilket religion eller etnisk baggrund man har. At være dansk er ikke noget, man krydser af en liste. Og hvis man opfylder kravene, kan man kalde sig en dansker. Danskheden kommer indefra.